Vi starter med en ung mand, der i slutningen af april deltog i et ungdomseuropamesterskab arrangeret af Scania i Sverige. Og førstepræmien var ovenikøbet en helt ny Scania lastbil til en værdi af 750.000 kroner. Lars, tillykke med den ualmindelige flotte sejr. Altså jeg mener at slå 22.000 modstandere fra, var det 26 lande? Lige præcis. Det er der noget af en præstation. Jamen det er jeg godt tilfreds med. Og som du sagde til mig lidt tidligere, det havde du ikke lige regnet med? Nej, altså jeg har jo sagt, at jeg tog det op for at vinde. Og heller ingen tvivl om det, det var det, jeg gik efter. Men at det så lykkes, det overraskede mig jo nok også lige lidt, der 10 minutter efter finalen var færdig. Hvad havde du gjort for at forberede dig til den her konkurrence? Jamen jeg har jo haft kontakt til Scania Academy i Kolding, hvor jeg også har været på vores efteruddannelse. Så dem kendte jeg jo lidt i forvejen. Og så havde jeg kontakt med dem. Om der lige var mulighed for, at jeg kunne komme forbi nogle dage. Og så havde jeg 3 dage, hvor vi kørte praktiske øvelser. Vi kendte ikke lige nøjagtigt banens størrelse og mål, men vi vidste lidt om, hvordan de ville stå, når vi kom til Sverige. Og så måtte vi jo forsøge så godt, som vi kunne, at lave en bane eller lave nogle udfordringer, der svarer til det, jeg skulle op og dyste i. Så jeg var helt forberedt på lige nøjagtigt, hvordan traileren drejer, og hvor meget den fylder, og hvor vridepunktet er henne ved bagakslerne. Så jeg synes, jeg var rigtig godt forberedt. Og helt sikkert, det var fordi, jeg har været ved Scania Academy lige og blive helt opdateret. Så vi var helt klar, da vi kom til Sverige. Og så er det jo ren øve, at man så bagefter står med en spritny Scania lastbil til 750.000 kroner. Ja, så tænker man, hvad skal jeg nu så lige bruge den til? Men nej, det er helt fantastisk. Det er helt fantastisk. Det var ikke noget, jeg nåede at tænke på, imens jeg kørte øvelserne derop. Og jeg var da egentlig også lidt spændt på, nu havde vi jo kameraer både inde i lastbilen, og der var jo rigtig meget kamera rundt om øvelserne også. Og det var jeg da lidt spændt på, hvordan man lige håndterer det, fordi det er jo da også lige lidt pres, og det er ikke sådan helt vant, eller en vant situation. Men når jeg først er inde i bilen, så glemte jeg alt, både om publikum og kamera. Der var jeg rimelig fokuseret på, hvad jeg lige skulle have gjort. Du var simpelthen det, som man skal være, når man er lastbilchauffør. Man er fokuseret på det, man har med at gøre. Lige præcis. Der skal man ikke lade alt muligt rundt om sig påvirke en. Jamen, der er også endnu en gang tillykke. Det var super sejt gået. Jo, tak skal du have.